Jeg hedder Jørgen Serup Poulsen. Jeg bliver aldrig kaldt andet end Serup. Jeg står op 5:30, så går vi ned og drikker morgenkaffe, og så laver jeg en sudoku for lige at banke hjernen i gang, inden man tager afsted på arbejde. Når vi møder ind om morgenen her, så kører jeg op i produktionen og får det samlet og sat på plads og registreret. Jeg kører restacker. Hele vores lager, det står i containere, som vi har cirka 600 af. Alene indsamlingen og produktionen af gummi af de gamle bildæk, det er jo en kæmpe indsats for den grønne omstilling. Da jeg startede som ung mekaniker sidst i 60'erne, der havde vi ikke noget, der hed genbrug. Der var ikke nogen, der tog hensyn til noget som helst af naturen på det tidspunkt. Men der er vi da heldigvis blevet klogere. Green Pioneer, det er de folk, der arbejder i en virksomhed som Genan. Helt fra vognmænden, der samler dem ind, altså til det går igennem fabrikken i hver eneste funktion, der er her. Mit navn er Jørgen Serup, og jeg er en Green Pioneer.